Jubilt er et internetbaseret proces- og dialogredskab, der hjælper med at lette kommunikationen mellem fagfolk og slutbrugere. Jubilt løser 3 hovedopgaver. Det inddrager viden fra brugere og specialister i en konstruktiv dialog. Jubilt kommunikerer byggeprojektets vigtigste hjørnesten til både slutbrugeren og interessenten, og det systematiserer den opsamlede viden, så den er brugbar i en efterfølgende designproces. Når en bygherre vil bruge Jubilt til sit byggeprojekt, udformer han sin idé om byggeriet som en digital 3D-model. 3D-modellen lægges ind i Jubilt software og konfigureres, så den passer til bygherrens behov. Sammen med Jubilt tilbydes også assistance til at stille brugerne de rigtige spørgsmål og sikre, at resultatet integreres i det færdige design. Nu er Jubilt klar til brug på internettet, og brugerne kan gå i gang med dialog og forslag. Jubilt udgør forudsætningen for, at de mange informationer kan struktureres som brugbart data, for herefter at blive indarbejdet i designet som nye tiltag eller projektoptimeringer. Det færdige byggeri er tænkt ordentligt igennem fra starten, og det skaber en god og robust arkitektur. Nu skal vi prøve Jubilt på boligprojektet Parkvej i Oslo. Man starter fra Jubilt-portal, som er sat op til Parkvej. Her kan man læse om tidsplaner om, hvornår man kan forvente en respons på sin deltagelse. Herefter logger man ind på min side, hvor man kan se de sidste nye post-its i 3D-verdenen, og hvorfra man kan starte Jubilt. I 3D-verdenen starter man med en flyvetur, hvor man ser projektet fra oven. En række post-it-skyer viser, hvorfra man kan starte debatten om projektet. Og trykker man på en af skyerne, flyver man hen til temapunktet. Herfra kan man læse, hvad andre har skrevet, og selv oprette post-its. Jubilt kan tilpasses alle typer projekter, i både stor og lille skala, og man kan tilføje mange elementer, alt efter hvilke behov man har. Det vigtigste er, at en god brugerinddragelsesproces gøres let tilgængelig for alle i målgruppen, samt at det sikrer bygherren en god og konstruktiv proces, som forbedrer kvaliteten i det endelige byggeri.